have a little talk before I pack up all my things and walk. You know I'm gonna go from hand to hand before I let you go from man to man. I'd rather drink muddy water, sleep out in the hole and all. Jeg skal sige også, at hvis der er nogen, der har parkeret lige rundt omkring huset, så koster det penge her rundt omkring huset. Men hvis man bare flytter bilen 20 meter den vej hen på den næste p-plads, så koster det ikke noget. Det er jo tit de sidste 20 meter, der koster noget, ikke også? Så, men vi ses igen om 20 minutters tid, så ha' det godt så længe. Og vi skal lige have en hånd til det her praktiske orkester, ikke også? Og jeg skal fortælle jer, at man...